mand, jeg havde at være på kamera. Hej og velkommen til Two Gamers One Account. Mit navn er Asger, og i dag er vi simpelthen i gang med vores, altså Two Gamers One Accounts 4.000 abonnenter special. Så her på programmet, der har jeg nogle ting, jeg gerne vil prøve at vise jer. Også noget, jeg vil annoncere senere hen i videoen. Det kan jeg godt spoile, det er en server, som vi altså kan spille på. Men fordi vi ikke bare vil have, at enhver kan kunne klikke ind og se og komme ind på den server, vi vil gerne have, at det er fans derinde, ikke? Det, ja. Så har jeg valgt at putte det i slutningen af videoen, så vi lige får filtreret alle de der bare hopper ind og hopper ud igen. Men det vi skal tale om i dag, det jeg vil vise jer i dag, det er, hvordan jeg optager mine videoer. Fordi det er en ting, som jeg synes meget få YouTuber faktisk viser, hvordan de gør fra start til slut. Så det er faktisk det, jeg har tænkt mig. Nå, men der er faktisk lige en ting, vi skal tage før alt det her, og det er jo selvfølgelig at takke alle 4.000 for at være hoppet ind på denne kanal. Det sætter jeg rigtig stor pris på. Jeg synes, vi har klaret det rigtig godt her i sommerferien. Altså, ikke nok mere, men så føler jeg selv, at jeg har ligesom fået... Nu har jeg taget seriøst, og jeg har prøvet at redigere alle mine videoer. Men det er ikke bare det handler om, det er jer, det handler om, fordi det er jer, der gør, at det her kan lade sig gøre. Så det er jo jer, der skal takkes i sidste ende. Det er jeg super glad for, at jeg support, altså, ja, jeg håber ikke, det lyder alt for kliché, men det er sådan, jeg har det. Jeg havde ikke regnet med, at vi havde 4.000 abonnenter i dag. Jeg havde egentlig ikke nogen forventninger om, hvor mange abonnenter vi skulle have i dag, mig og Peter, da vi startede for 3 år siden, men det er lige meget. Jeg vil gerne vise jer, hvordan jeg optager mine videoer, så jeg vil vise jer, hvordan man optager en episode af Kronos. Så det første ville naturligvis være lige at åbne OBS, som jeg bruger til at optage med. Så vi er inde i OBS lige nu, og jeg beklager, at jeg optager det her med kamera, men det er fordi, der er nogle ting, man bare ikke kan herinde. Så det første, jeg ville gøre, det var at gå ind i profiler, og så vælge 2G1A2, eller 2Gamers One Account. Så vil jeg gå ned i indstillinger. Og det eneste, jeg rigtig vil ændre her, undskyld fokus, det vil være lige at ændre mappen, hvor den gemmer filerne i. Så jeg har et hav af mapper, hvor jeg har min optagelse i, men primært har jeg 2G1A Tutorials og 2Gamers One Account, som er mine to kanaler. Rent faktisk har jeg 4, men jeg har 2 af 2G1A Tutorials, fordi jeg har en på dansk og engelsk. Lille shout-out der. Men så har vi så 2Gamers One Account. Jeg har Bedball og Kronos kørende her for tiden. Jeg vil gerne vise jer, hvordan Kronos forløber. Så Kronos går ind her, og så kan vi se, at jeg allerede har 9 episoder. Det tror jeg i hvert fald. Nej, den 9. her, den har jeg ikke lavet noget på. Så vil jeg så gå herned, og så vil jeg lige skrive Kronos, eller et eller andet, bare skrive C1. Og det er som bare for ligesom at kode, lige skrive, hvad det er, vi arbejder med. Det er fuldstændig lige meget. Det var næsten ved at trykke anvend og okay. Og mere har jeg ikke rigtig tænkt mig at vise her med OBS, fordi jeg har faktisk allerede lavet en komplet guide til, hvordan man sætter OBS ordentligt op på 2G1A Tutorials. Så i beskrivelsen vil der være en link til, hvordan du sætter OBS op, så det er perfekt, så det passer til YouTube og det hele. That shit, kommer til at være et link nede i beskrivelsen. Og hvis der ikke er det, så må jeg jo bare lige kontakte mig og lige skrive, hey, du glemte linket, og så skal jeg nok finde det hurtigt. Jeg har det med at glemme til en gang imellem. Naturligvis foregår det ikke kun her på skærmen, fordi der er ligesom også nogle ting, man skal have, for at YouTube kan fungere ordentligt. Så til det, der har jeg en, lad mig lige panorere her, wow, fantastisk panorering. Der har vi min AT2020 USB version, så har vi König Meyer Popkiller, som de kalder det, og så har vi her til sidst et rødt PSA-1 mikrofonstativ. Det hjælper meget til at få sådan en klar lyd, i stedet for at det står på et bord. Det tager også meget af stødet og sådan noget, der kommer. Og det kan I blandt andet høre på nogle af mine tutorials her fra 2013, tror jeg det er. Jeg kan lige komme med et eksempel, for jeg kan ikke huske, hvad videoen hedder. Men der kan I høre sådan. Men lad os hoppe ind i Minecraft og vise jer, hvordan. Så det første, jeg vil gøre for at optage på Kronos, det vil jo naturligvis være at gå ind på serveren, ikke? Men så har jeg til gengæld en lidt speciel måde at optage på, som jeg ikke rigtig ved, hvor mange andre gør. Men det er, at jeg sparer mig selv den tid ved at klippe, ved at klippe inden ved optagelsen. Så lad mig prøve at begynde med den første optagelse på denne episode. Så jeg vil selvfølgelig lige sætte alting, så det sidder korrekt. Jeg har cirka min lydstyrke på min mikrofon sat til 17, så jeg ikke får alle overflødige lyde med. Og det tager også lidt nogle gange, når man... I skal synke og sådan noget, det kan nogle gange også komme ind, så det har jeg bemærket, at jeg nogle gange har gjort en video, så har jeg prøvet at undgå det. Men jeg vil selvfølgelig lige finde et godt sted at starte først. Oftest vil jeg jo starte et sted, som måske er noget nyt, altså noget jeg har lavet, imens jeg har været væk, altså hvor jeg ikke har, altså noget jeg har lavet off camera, ikke? Så jeg måske starte her, lad os sige det, så har. Det er også meget godt view, og det er ligesom, når du laver YouTube videoer, så skal du tænke på, at alle dine ikke-abonnenter, de vil have 5 sekunders opmærksomhed af dig. Så det du skal gøre, det er, at du skal
være lige på, ikke? Du skal vise noget, der kan være interessant for seeren, som ikke er dit abonnent, til at gå ind og abonnere. Det er meget vigtigt, det lyder måske ikke så meget, men tænk over det, tænk over det. Hvis I gerne vil have flere YouTube-tips og sådan noget, så vil man da, så bare skriv det i kommentaren, fordi jeg har et hav af gode tips her efter 3 års erfaring. But here goes, og bemærk hvordan at jeg tænder og slukker optagelsen herovre på OBS. Og jeg trykker F7. Hej og velkommen til 2U. Og den fejl laver jeg hver gang. Jeg siger altid navnet forkert. Sådan er, når man har flere kanaler. Forfra. Okay, vi prøver. Hej og velkommen til 2Gamers One Account. Mit navn er Asger, og det er blevet tid til endnu en episode inden for Kronos. Så i dag, det sker nogle gange, at jeg løber tør for ord, og der kan man meget vel bruge klipningen, i stedet for bare at tage et helt klip. For hvis du klipper meget i det, så har du mulighed for at lave nogle små fejl, og så bare rette dem med noget klip. Så det er lidt tid siden, jeg har været inde på Kronos og optage, men jeg synes, at vi skal i gang igen, fordi jeg har det lidt med, at ikke er rigtig forbygget noget, mens jeg er væk. Det bruger vi til selve farmen. Og så vil jeg stoppe optagelsen, fordi nu er der ikke rigtig mere at tale om her, og jeg skal måske gå et andet sted hen. Og jeg kan ikke huske, hvor meget jeg har vist her. Så det. Jeg er lidt tør på ord, fordi der sidder kamera og kører samtidig, og så bliver man lidt sådan et, men så kan man, ja, det jeg plejer at gøre off camera, det er måske lige at tage noget ved og sådan noget. Så det kunne jeg jo faktisk gøre nu, jo. Og det er jo naturligvis altid smart lige at vise, hvad man har lavet, imens at man ikke har optaget. Så jeg har for eksempel lavet en farm herover, og det vil jeg også gerne vise seerne, at det har jeg også brugt tid på. Så jeg kan prøve at optage nu. Hvis I kan se det, så har jeg også fået lavet mig en lille farm. Og den her. Jeg skal bare begynde at plante det igen, seedene. Det er måske ikke altid lige sådan her, det foregår, når jeg optager, fordi igen, så sidder jeg med et kamera her, og det er ikke altid lige sådan let at optage, når man ligesom bliver udspioneret. Men det jeg faktisk plejer at gøre, lige før jeg optager, det er sådan lige at smile lidt, ikke? Altså bare smile, og så måske være lidt hype, lidt energized, ikke? Fordi det, altså hvis folk kan se, at du har lyst til at lave den her video, så vil de også kunne mærke det igennem videoen, at du ligesom er lidt hyped, og du er sådan lidt, jeg har godt humør og sådan noget. Det er måske det bedste eksempel, jeg har her, fordi igen, så har jeg kamera, det er jeg altid lige tryg med, men håber I forstår. Så det er jo rigtig smart her med Kronos, at det er en server, hvor der er flere spillere inde på. Så hver gang man er væk, så er der måske kommet nogle nye ting, man har set. Så for eksempel har I ikke set det her, og det er simpelthen noget, som Per her har lavet inde på Kronos. Så jeg kunne jo optage her og lige vise det, så alle ligesom er opdateret på, hvad der er sket. Man skal ikke holde noget hemmeligt. Så jeg kunne optage igen. Og så går der. Så er der rigtig mange her armor stands. Det kan være, at jeg skal se nogle af dem. Så er der en lille underjordiske træer. Så kan vi lige stoppe her, fordi jeg kan egentlig godt lide. Altså for mig så er det sådan, så er det lidt sjovere at se nogen, der har klippet deres video. Fordi det er som et måde at vise, at man har lagt arbejde i det. Man skal selvfølgelig ikke gøre det for meget. Men så kunne jeg fx herovre, bare lige for at få en bedre vinkel. Ja, okay. Jeg beklager, men min far han sidder lige og bygger et hus. Så jeg vil som sagt gå over til en anden vinkel, bare lige for sjov, sådan så det ligesom er lidt mere professionelt. Og så vil jeg stoppe videoen igen, fordi det er en transportscene. Everybody hates transportscener. Og så vil jeg måske gå herind. Til den, der kan man simpelthen komme hurtigt frem og tilbage til hinanden. Så hvis vi går hen ad den her lange gang, så kan man igen bare stoppe med optag. Der kan vi se, at vi har et skilt over til mig og Per. Vi bor den vej, og så på grund af det her system, vi har lavet, så kan man så også komme hen til spawn ret hurtigt. Så hvis man går herhen, så har man også mulighed for det. Så måden jeg optager på, eller redigerer på, det er simpelthen efter min stemme. Så det jeg gør for at klippningen føles naturligt, det er, at jeg kigger på, hvad jeg siger i mine sætninger. Og hvis jeg afslutter en sætning, jamen, så er det der, jeg kan klippe. Og så virker det naturligt den måde, jeg gør det på. Så jeg plejer også, hver gang jeg tænder og stopper min optagelse, så lige slutte af med en sætning, og så stop optagelsen. Så det virker naturligt og det hele. Det er ligesom sådan, jeg klipper. Jeg klipper efter stemmen, sådan så. Altså, selve indholdet, ja, det følger jeg vel også lidt på en måde, men ligeledes så er det også efter lyden, at jeg klipper sådan, så dem, der sidder bare og lytter til videoerne, også lige får det med.
Og der er selvfølgelig lige en ting, når jeg optager, det er, at jeg i min optagelse lige tjekker efter, at jeg har cirka 20 minutter. Så jeg optager sådan cirka i 20 minutter, og så klipper jeg det så til yderligere ind i programmet, sådan, så jeg får, så kan man ligesom cutte det ned. Og alle de steder, som måske ikke er så interessante, det vil jeg så klippe fra, og så ender vi cirka på sådan et kvarter, tror jeg. Det er lidt forskelligt, men jeg prøver cirka at sætte 20 minutter af til hver episode, og så se, hvor langt jeg når der. Så jeg kunne optage igen her. Cool. Nå, jeg synes, vi skal hoppe tilbage igen til vores hus. Og det er en rigtig lang tur at tage hjem igen, hvis man ikke havde de her netter. Og det er også derfor, jeg ikke har været så tit over hos Danish Junior, fordi han bor rimelig langt væk fra os. Men nu hvor vi har det system, så går det meget hurtigt, og så kan man bare bruge den til at komme frem og tilbage. Og det er jo selvfølgelig et sted her, hvor der er så meget transport. Og det er der ikke nogen, der gider at se, så lad være med at opsætte det her, for guds skyld, hvis I selv gør det. Men mindre I har nogle rigtige... Altså, hvis billedsiden ikke er interessant, skal I sørge for, at lydsiden er det. Så folk, ligesom jeg gør nu, ikke? Jeg basically at fortælle ligesom det, som jeg gør, hvad man ikke skal gøre, den slags, ikke? Så ligesom, ja, oh well. Jeg hader sådan huller, men jeg er ligeglad. Altså det, jeg sidder og viser, hvordan jeg optager lige nu, det kommer i som en reaktion på, at nogen spurgte om jeg vil lave en dag med Asger. Men jeg har dødssygt lyd. Altså jeg går i skole, jeg går hjem og laver lektier, og så optager jeg YouTube. Og så laver jeg måske noget, bygger nogle bygninger af Minecraft, ikke? Så der er ikke rigtig så meget spændende at vise, i stedet tænker jeg bare, vi nøjes bare med at optage, ikke? Ja. Hvis nogen af jer skulle være interesseret i, hvordan jeg laver mine tutorials, så foregår det mange gange på samme måde med at tænde og slukke. Og grund til, at det er så smart at ligesom klippe på den måde, det er nemlig, at hvis du ikke rigtig kan huske, hvordan du skulle bygge noget i din tutorial, så er du ikke helt messed up ved at have lavet en rigtig lang optagelse. Så du tager sådan hvert skridt for sig, hvor du viser, hvordan man optager, og så plejer det at gå rimelig godt. Jeg håber ikke, det lyder alt for kedeligt, det jeg kunne komme til at forklare jer, men det er basically det, jeg gør i hver video. Det tager rigtig lang tid, men hvis man kan lide at lave YouTube, så er det nogenlunde. Ja. Lige før vi hopper ind til redigeringen, så er der selvfølgelig også altid det øjeblik, hvor man er færdig med sin optagelse. Og der vil du gerne have en god thumbnail til din video. Så det jeg plejer at gøre, det er måske lige at vælge et spot, hvor man ligesom får rigtig meget information med. Så jeg vil lige gå op på nogle dirtblocks. Sådan her måske. Det her er den perfekte højde. Så vil jeg gå lidt frem og trykke F1, så jeg får sådan en, så jeg gør mig synlig og ikke får det med. Og så kan jeg egentlig bare tage et billede. Og så har jeg det. Det er noget, som ser spændende ud. Altså det er ligesom, når man klikker ind på det video, kan man se, wow, han har bygget et hus og sådan noget. Ligesom imponerer seeren. Ikke kun ens abonnenter, men også dem, der kommer ind. Og så har man noget spændende at se på, og de vil måske klikke ind på videoen, fordi hey, der er sgu ske noget der. Det ser flot ud, når man klikker ind på det. Okay, jeg lover, at det her det bliver en sidste ting, før vi går i gang med at redigere. Men der er også lige et vigtigt aspekt af YouTube, jeg godt kunne tænke jer at vise jer. Så det, jeg er i gang med her, det er simpelthen min dagligdag, kan man sige. Herover sidder jeg med ejeren af spilserver, som har sponsoreret serveren, som I kommer til at kunne spille på. Som jeg gerne vil tale om mere, efter jeg har redigeret. Jeg sidder og snakker med ham omkring, at jeg skal skrive en lille anmeldelse af siden. Af siden spilserver, sådan noget, hvad min opfattelse har været. Så sidder jeg her med en fan, der spørger om nogle ting og sådan noget. Og det er sådan noget, man tit sidder og gør, når man er en YouTuber med 4.000 abonnenter. Det er også en side, som jeg tænkte, der ville være lidt interessant. Okay, så vi er hoppet ind i Sony Vegas, som er det program, jeg bruger til at optage med. Vi skal prøve at se, om vi kan finde de optagelser, vi lige har optaget. Og det her, det er meget standard, at jeg har cirka 24 episoder, eller 24 klip per video. Det er lidt forskelligt. Jeg kan se, at jeg ikke har fået lavet en 8. episode, så måske skulle jeg kalde det her den 7. Men sådan 30 klip, det er meget standard for det. Så det første, jeg vil gøre, det er selvfølgelig at finde det første klip, som hedder C01. Og der plejer jeg til lige at putte en fake i starten, fordi det giver sådan en meget god overgang, når man ser alle videoerne, der sådan falder ud og ind. Den har jeg sat til cirka 1 sekund. Så det, her kan du se, at der er et stort område, hvor der ikke er noget. Så der vil jeg lige klippe det væk, så at overgangen er meget smooth og ikke sådan er langtrukken. Lige træk i enderne her. Og så bare... Så det er lidt tid siden, jeg har været inde på. Ligesom lave en kontinuerlig klipning. Det er det så ikke helt, fordi det er to forskellige lydsider. Men man kunne faktisk, hvis man var rigtig pro, ikke? Men det har jeg sådan set ikke tid til. Så hvis den her er jo faktisk lidt længere, så kunne du trække den her. Lige trykke U, og så kunne du lave en kontinuerlig klipning. Så sådan her. Så det er lidt tid siden, jeg har været inde. Okay, så herover der har vi et øjeblik, hvor at... Så her siger jeg så,
Og der kunne jeg jo for eksempel trække det her stykke ud, sådan så at det, den sætning, jeg siger, den ligesom er sammenhængende, så prøv at høre. Asger, og det er blevet tid til endnu en episode inden for Kronos. Så det er lidt tid siden, jeg har været inde på Kronos. Se, det virker jo en meget god transition, og det er også det, jeg arbejder på, når jeg klipper videoen op sådan her. Og så lige sørger for, at det lyder ordentligt. Men det her kliparbejde, det er sådan meget subjektivt, hvordan man har lyst til at klippe sine videoer. Det jeg stadig vil vise jer, det er nogle af de ting, jeg putter ind bagved. Bare lige for at gøre videoen lidt mere spændende. Så jeg har jeg er jo partner med Maker. Ikke at jeg anbefaler, at I joiner Maker, for jeg synes ikke, de har været særlig gode. De ubetaler ikke så meget, og jeg synes ikke, de er meget svære at komme ud af igen. Jeg vil ikke anbefale dem, så har jeg til gengæld dog fået en masse gode lyde fra Epidemic Sound. Så jeg har sådan en masse glade lyde her. Så dem plejer jeg lige at putte ind i baggrunden af video meget lavt, minus sådan 38 decibel. Men det er rigtig vigtigt, at musikken og sådan noget er høj i videoen. Det vigtigste er bare, at der ligesom er noget i baggrunden lige til at dække op. Og det er rigtig godt at bruge sådan bare noget meget, meget lav lyd. Fordi det gør lige, at hver gang der så måske er tavshed, så er der lige noget andet, der kan bakke det op. Og det er så meget godt tip til, hvis man måske ikke lige taler hele tiden. Og jeg vil også anbefale det, hvis man klipper sit video, at man så også lige putter det ind. Så jeg har cirka 15 forskellige af de her musik nogen. Det er ikke alle, jeg er så glad for, men der kan man så lægge herind, og så skulle det nogenlunde være det. Okay, her i optagelsen, der kommer der et sted, hvor at der er ikke ligefrem er den bedste transition fra det ene klip til andet. Lad os lige prøve at høre. Like this, det er fantastisk. Ja, jeg tror ikke, I har set det, men det giver ikke rigtig mening, så det man kan gøre sådan filmisk, bare lige for at det giver mening, det er måske lige at lave en lille fade, sådan så at man kan se, at hey, det her det er et nyt sted og sådan noget. Jeg ved lige, det er jo ikke rigtig sådan noget, jeg bruger konsekvens, så det kan måske virkelig forvirrende, men bare lige, ja, jeg tror ikke, I har set det, men det er en god måde lige at få lavet en transition her. Der er også noget, jeg har tænkt mig at begynde på i mine videoer, det er at putte en lille, kunne du lide videoen, smid et like, fordi det er sådan noget, der ser rigtig flot ud, og det kan måske gøre, at folk synes, at ens video er professionel at se på. Så vi har hoppet ind i After Effects, og der har jeg lavet sådan en lille animation, som bare kort fortæller sådan, kan du lide videoen, smid et like. Så det er lidt en call to action, men der er jo så 2G1A's tutorials logo, eller det officielle, for det er både det engelske og det danske. Og det vil vi faktisk gerne have ændret, så vi kan lige prøve at finde det heroppe. Det er ikke rigtig en tutorial det her, skal I bare vide. Så skal vi prøve at se, om vi kan finde det. Hvis jeg nu tager hele layoutet her, så kan jeg se, at den har faktisk to af de samme, så det er meget godt gået. Men vi kan højreklikke, og vi kan sige Replace Footage med File. Og det her skal selvfølgelig ikke se som en tutorial, det er egentlig bare det, jeg gør. Så hvis jeg nu vil ændre det her meget kort. Så jeg vil gerne have 2 Games 1 Count ind her, og det er det, jeg prøver lige at redigere. Så jeg har fundet et billede, der er 400x400, og det har vi tænkt os at importere i stedet for. Så nu har vi et andet logo her. Det er lidt sådan templates virker, tror jeg, når man for eksempel kigger på intro og sådan noget. Men der har jeg det er ændret, og nu er det rigtige logo. Lad os prøve at gå ind og render det, så vi kan bruge det i vores lille Kronos video. Nu ved jeg godt, det er lidt sidespring, at jeg går hen og sidder og arbejder i After Effects. Men det er også en ting, jeg lige så godt kan vise jer, hvis I gerne vil have sådan en overlay her. Det er sådan det er simple, jeg lige vil vise jer her, det er nemlig, lad os se, sådan her. Hvis I går ind i Export og Render Queue, så skal I nemlig hernede i Lossless, så ændrer den til RGB plus Alpha. Og det, hvad der sker nu, det er, at alt, som ikke har farve på, altså alt alfa-tekstur, det er det, I ser med de her tern, det bliver fjernet. Og så render vi den, og så får vi en fil på cirka 2 GB. Okay, jeg beklager det lille sidespring, men jeg tænkte, jeg lige så godt kunne vise det. Jeg har ikke lyst til at udlade noget, hvis det er muligt, at jeg kan få alle detaljerne med. Så jeg har sådan en dejlig mappe her med alle mine filer og sådan noget ind til YouTube. Så jeg har en med lyde, overlays, og det er den, vi skal kigge på. Og så har jeg noget musik, intro, outro. Men overlays det her, hvor vi kigger, og vi skal ind på den, der hedder thirds. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder den thirds. Måske lower thirds, men problemet er så bare, at den er i toppen, ikke? Der har vi den. Like the video, 2G1A. Så der har vi den nemlig, og jeg kan lige så godt vise det til jer, som bruger After Effects, Sony Vegas. I kan godt se det her, ikke? Hvis vi putter den ind herovre her, så kan I se, man kan ikke se baggrunden. Det skal vise jer, hvordan man gør. Så man højreklikker, man trykker Properties, man trykker Media, og man trykker, så hedder den Alpha Channel, og så ser vi Straight Unmatted. Og så har vi det. Nu kan vi få det ind over, og så ser det flot ud. Og man har selvfølgelig ikke putte ind i starten, sådan noget med, kan du lide videoen. Så man måske sætte den ind, måske 1 minut, eller måske
1 minut 30 sekunder, tænker jeg. Jeg har sat den på 3 minutter på min tutorials, fordi der er man sådan først rigtig gået i gang. Og der kan man sætte den, og så er ligesom den rigtige grund til, at vi faktisk bruger den her lille effekt på vores video, som I også kommer til at se i episoden. Det er egentlig bare fordi, at det skaber noget professionalitet. Det er en ting, vi kan bruge i alle vores videoer, som ser flot ud. Det gør lige, at det får den lille ekstra detalje, der gør, at folk måske klikker ind og trykker abonner. Det er måske ikke den største effekt, men det er ligesom bare, wow, det var flot at se på. Og det er måske noget, der i sidste ende kan gøre, at du måske får en subscriber. I langt, langt ud, okay. Lad mig lige komme med lidt historie, nu hvor jeg sidder og redigerer det her. Fordi grunden til, at jeg rent faktisk begyndte at sidde og redigere min video på den her måde, det var simpelthen fordi, at jeg i en lang periode bare optog, og så stoppede optagelsen, og så uploadede jeg den. Og det kunne jeg se, det var folk ikke særlig interesseret i. Jeg fik hverken mange likes, eller mange seere på mine videoer, fordi det egentlig ikke rigtig var så høj kvalitet. Men jeg har bemærket, at efter jeg er begyndt på det her, så har jeg fået flere likes, og jeg har fået flere visninger også. Det kan lige så godt være det, jeg laver imens. Men generelt så vil jeg bare anbefale alle, som gerne vil gøre lidt mere ud af deres videoer, så bare klippe på den her måde. Bare i hvert fald klippe i videoerne kort. Det er ikke noget at tage langt til det her. Jeg kunne i princippet bare lægge alle de her klip ind, og så bare lægge dem på en lang række, uden et problem, og så uploade dem. Det har taget 10 minutter eller sådan noget at redigere. Så det jeg anbefaler til alle, der gerne vil se en vækst på YouTube. Selvfølgelig skal man også have godt lydstyr den slags, men ja, jeg ved ikke rigtig, om der er mere at sige til redigeringen. Nu er vi kommet til det næste punkt i det at lave en YouTube-video, det er nemlig thumbnail. Så vi skal prøve at se, om vi kan finde vores lille base, som jeg kalder den. Jeg har en, der hedder Base Kronos, og det er egentlig bare en gem-fil, jeg bruger gem til at redigere. Til ligesom at have mine forskellige ting, der ligesom, det er det, jeg bruger til hver min thumbnail. Så der har jeg sådan en template-agtig. Og så plejer jeg altid at bare putte billedet ind i baggrunden, og så er det det. På grund af, at jeg sidder og optager nu, så sidder jeg ikke og renderer mine videoer, jeg lige har siddet og redigeret sammen med jer. Men det vil jeg jo så gøre i det tilfælde, så jeg kan spare tid. Og så vil jeg jo selvfølgelig sidde her og sidde og sætte min thumbnail sammen. Så jeg vil gå ned i mine screenshots, og så vil jeg egentlig bare højreklikke og trykke Edit with GIMP. Og så vil jeg bare putte det ind i baggrunden, så jeg kopierer det, Ctrl A, Ctrl C. Og så igen, så herinde, det er jo min template, hvor jeg har alting stående, så jeg slipper for at skulle sidde og gøre det forfra hver gang. Så kan jeg bare putte det ind her, så måske lige trække i det, så man får alt det gode stof med. Og lad mig nu sige det. Hvis I ikke laver jeres egen thumbnails på videoen, eller bare laver thumbnails generelt på videoerne, så skal I ikke regne med at få særlig mange visninger. For det er thumbnailsene, der betyder noget for jeres visninger. Dammit. Vi vil godt nok tale meget omkring, hvordan man laver en YouTube-video, hvis I spørger mig. Men det, vi skal kigge på nu, det er noget, som I alle sammen har glædet jer til, regner i hvert fald med. Det er Kronos Public. Så Kronos Public, det er en server, der er sponsoreret af spilservers.dk. Og spilservers.dk, det er en meget billig side, hvor du kan købe din egen server. Jeg har faktisk længe været i kontakt med ham, Iron, før han begyndte at starte. Men det er nogle billige server, og ja, jeg er stadig sponsoreret af RaxaHosting.dk på de server, hvor vi spiller på, altså os YouTubers, altså inde på Kronos der, hvor jeg har lavet mine episoder, og Creative-serveren, som jeg også har lavet nogle tutorials på, inde på 2G1A Tutorials, det er stadig sponsoreret af RaxaHosting, men den her server, I ser her, det er spilservers.dk, så to sponsorater i alt. Jeg håber ikke, det var alt for forvirrende. Det vil jeg bare lige nævne kort, og ja, det er en server her, det er en server for alle mine fans. I kan bare gå ind og skrive i kommentaren, hvad jeres IGN er. Så jeg lader mig lige prøve at skrive hey hernede, så kan I se. Det her, det er hvad jeg mener med IGN. Så det er in-game navn. Eller in-game name, som det vil hedde på engelsk. Så det er det her, I skal kigge på og skrive nede i beskrivelsen. Så vil jeg gå ind og tjekke, om I faktisk er abonneret på kanalen. Og det vil, ja, hvis I ser den her video, så er I nok højst sandsynligt allerede gjort det i starten. Men det skal I hvert fald sørge for at komme ind på serveren. Jeg vil gå ind og kigge på alle mine abonnenter igennem, se om I er abonneret. Jeg er lidt fræk, men det vil jeg gøre, så for at sikre mig, at det kun er de rigtige, der kommer ind på serveren. Så ja, det er en survival server, det er Kronos Public. Det er serveren, hvor sådan, alle dem, som ikke er blevet accepteret ind på Kronos, de kan komme ind. Og det er ikke særlig mange, der kommer ind, fordi vi vil gerne sørge for at kunne holde styr på alle medlemmerne. Så vi er sådan 4 lige nu, tror jeg. Potentielt 5. Vi har nemlig et medlem, som sidder lidt mellem Kronos og Matrix. Om han vil gøre det ene eller det andet. Det er selvfølgelig muligt begge dele, men altså hans valg.
Han hedder Danish Bacon forresten, det kan jeg da lige så godt sige. Han blev accepteret af Matrix, og så skrev vi så bagefter, at vi har en server, der hedder Kronos. Så han sidder lidt i sådan limbo mellem Matrix og Kronos, og ja. Det er hans valg, men det er ikke officielt endnu, om han er det ene eller det andet. Men ja, det her det er serveren for alle fans, alle kan optage herinde. Og jeg håber da så sandelig, at I vil være nogle søde fans herinde, nogle søde medlemmer, fordi at hvis, altså jeg kan lige så godt sige det, hvis der bliver for meget grief og hærværk og sådan noget, så kan det godt være, at jeg må lukke serveren og gøre det til noget andet, starte forfra, så prøv at være nogle ordentlige medlemmer. Jeg har ikke tænkt mig at gøre super meget ud af den her server, jeg vil selvfølgelig være aktiv, til mest grad lige sådan gå ind en gang imellem, lige sige hej og se, hvad folk har bygget. Måske også optage nogle videoer herindefra og sådan noget, og lige vise, hvad folk har bygget, og sådan lige kommentere på det. Så ret flot ud. Jeg har ikke rigtig aftalt det med mig selv endnu, men det skal I bare lige vide. Men I kunne se reglerne herover, det er dem, I skal være opsat på at følge. Vær nu sød og spil ordentligt. Vær nu venlig. Byg pænt. Lad være med at lave høje dirt-tårne. Lad være med at bruge TNT. Og ild og sådan noget. Lad være med troll. Bare være nogle søde spillere ind på serveren. Og så skal det hele nok kunne gå. Så vil alle være glade, og folk kan kunne optage herinde. Og ja. Yeah. That's about it. Jeg ved ikke rigtig, om jeg har mere at sige omkring Kronos Public. Andet end I bare kan skrive ned i beskrivelsen. Der, eller nede i kommentarsektionen kan I skrive jeres in-game name. Og IP'et til serveren, det kan I finde nede i beskrivelsen. Og I kan selvfølgelig også finde det på skærmen lige nu. Hvor det står tydeligt, hvad det er for et IP, I skal logge ind på. Det er en 1.8 server, og som sagt, som jeg sagde før, så skal man whitelistes for at kunne komme ind. Så I skal bare skrive jeres navn. Jeg har ikke rigtig lavet noget ind på den her server endnu, men jeg forventer da helt klart, at I får lavet nogle flotte ting, og selvfølgelig får fuldt mine tutorials. Det ville jeg sætte stor pris på, hvis I gjorde. Men det er op til jer selv, hvad I gør med serveren, og hvad I har tænkt jer at lave herinde. Det er i hvert fald bare en survival multiplayer server. Så der har I det, basically. Men tak fordi I så med, og I må have en rigtig god dag. Og igen, tusind tak for de 4.000 abonnenter. Lad os se, hvor hurtigt vi kan nå 5.000. Inviter jeres venner. Nej, just kidding. Vi ses!